Min holdning til Acta er, at det er en handelsaftale, som er opstået på et forkert grundlag. Den er forhandlet i hemmelighed, og det er virkelig det, der er det største problem. Alle de andre ting, der gav med, det kommer ud af det forhold, at Acta ikke var transparent fra starten af. Så i grundlæggende så problemet med Acta er, at de mennesker, som så havde indflydelse på den, de fik ikke modspil fra andre interessenter. Man kan sige, fra starten af så er det meget rettighedsindustri, det vil sige film- og musikbranchen, mens andre organisationer, som f.eks. menneskerettighedsorganisationer, borgerretsorganisationer, forbrugerretsorganisationer, de fik ikke indflydelse på, hvad der faktisk stod i teksten, fordi det foregik i den her lukkede proces. Problemet er i virkeligheden ikke ophavsretten. Problemet er, hvordan får man finansieret film, for eksempel? Hvordan får man finansieret musik? Og problemet er, hvordan man laver nogle løsninger, som folk er villige til at betale og villige til at bruge. Og der kan man allerede se noget, der begynder at virke. Nemme, lovlige tjenester, som f.eks. Spotify og Netflix og den slags tjenester. Og der tror jeg kun, vi er begyndt på at se, hvad der virker. Hvis man ser på de sidste 10 år, så har film- og musikbranchen brugt enormt mange kræfter på at bekæmpe ophavsretskrænkelse. I stedet for at prøve at forretningsudvikle og faktisk finde nogle nye måder at lave forretninger på, som udnytter, at internettet gør det let at dele og distribuere musikken er næsten gratis. Så fremtiden og det, der lige kommer til at løse problemet, det er ikke at håndhæve ophavsretten, det er at faktisk at gøre det muligt for folk at bruge musiktjenester på en nem og tilgængelig. Den vil ikke tvinge dem til det. Der er artikler i Acta, som siger, at der skal være strafferetlige sanktioner over for medvirkning til ophavsretskrænkelse. I Danmark der har vi allerede det, at internetudbydere ikke er ansvarlige over for, hvis deres brugere, det vil sige internetbrugere, hvis de fildeler, hvis de krænker ophavsretten. Men ifølge loven medvirker internetudbydere stadig til det. Og det er det, der gør, at vi kan bruge censur over for The Pirate Bay og over for andre, som All of It Be 3 og alle de her tjenester, som bliver blokeret. Det, som Acta siger, det er, at hvis der er nogen, der er ansvarlige overfor det, skal de også kunne straffes for det. Det vil sige, at en internetudbyder vil ikke kun kunne pålægges og censurere siden. De vil faktisk også kunne blive straffet for overhovedet at give adgang til det. Det er virkelig svært at sige. Sådan som det er i dag, så har du ikke krænket nogens ophavsret ved at lave en version eller sådan noget. Du skal så til gengæld stadig betale royalties til Justin Timberlake i det tilfælde. Risikoen er så, at hvis du lavede den her version, at den kunne så blive taget ned for eksempel fra YouTube. Det ville være det samme som i dag. Du kan altid som ophavsretshaver gå ind og få fjernet indhold. Ikke fordi Acta vil lave så meget op på lige præcis det i dag. Det vil kun ligesom cementere ting der, som de er. I dag så kan du netop bruge ophavsret til at censurere materiale fra tjenester som YouTube og sådan ting. Acta vil den opfordrer ligesom til nogle tiltag, som kan komme i strid med paragraf 77. Så man kan sige, at Acta er ikke en direkte krænkelse af ytringsfrihed, men det vil kunne iværksætte nogle midler, som f.eks. censur af internettet. Det, der er problemet, sådan som jeg har forstået i forhold til kopimedicin, det er, at Acta gør det muligt for toldere i et transitland. Så for eksempel, lad os nu sige, at der blev produceret medicin i Indien, som skulle til Sydafrika. Men hvis det skib, der ligesom kom fra Indien og skulle til Sydafrika, passerede igennem et ACTA-land, som f.eks. Singapore, så ville tolderen i Singapore, hvis der var en udbyder eller en medicinproducent, der havde klaget over, at den der medicin krænkede deres patenter, ville de kunne tvinge de singaporeanske myndigheder til at beslaglægge medicinen, selvom den er for lovligt produceret og lovligt afsat i 2 lande.